Nu vil jeg gerne vise jer, hvad jeg egentlig gør, så nu tager jeg ham med herover. Han er utålmodig dreng, jo. Jeg tager ham med herover. Kan I se her? Jeg drejer rundt om mig selv. Gør snoren kortere og kortere i min hånd. Og får ham til at sidde der, lige så stille og roligt. Hvordan har jeg fået ham til det? Det er ikke noget, jeg har lært ham. Det var ikke noget, han kunne. Følg min hånd, når jeg nu går herind. Fordi det skal havne helt nede med, at det er, at han sidder helt ved siden af mig, uden at vi rykker i drengen. Ikke? Så jeg går egentlig bare herind. Følg min snorhånd. Jeg vil gerne have ham til at sidde på venstre side. Der, det er ikke godt nok. Så jeg drejer rundt om mig selv, og hvis du følger snorhånden igen, så tager jeg den længere og længere ned nu. Men jeg holder den her, altså sådan, så den ikke, så jeg ikke skal rykke rundt med ham. Ikke?